Hej alle sammen, og hjertelig velkommen til den her video. I dag så skal vi lave en benpussed challenge, men jeg ved ikke helt, om jeg siger det rigtigt, men I kan i hvert fald se det her. Ja, så lad os bare gå i gang. Hej. I hvert fald det, man skal bruge til sådan en her, det med så, hvor man sådan kører den rundt. Så ja. Starter med at køre den rundt. Ja, men så sætter du bare her i. Ja. Skal jeg starte? Ja. Så skal jeg tage sådan en. Ja. Den der. Ja. Den skal vi begge tage. Nå ja. Okay, jeg ser lige på. Nej, jeg ser bare. Den her. Enten bræk. Bræk eller fersken. Okay. Skål. Fersken. Bræk. Jeg fik bræk. Jeg ramte ikke fersken, eller gjorde jeg? Ja. Det smagte ikke særlig godt. Fik du også bræk? Ja. Ja. Hvad giver du den for? Hvad? Hvad giver du den? Hvad jeg giver den? Ja. Ulækker. Nå, men hvor mange stjerner? 10 i ulækkerhed. Nå, Nå, skal vi køre videre? ja, jeg starter. Kan man give dem stjerner? Ja. Jeg giver 0. 0 stjerner. Ja. Så får du 0. Blev den der. Det er en kron. Nej, den her. Hvad må se? Den helt hvide. Okay. Okay, det blev den her. Og det er... Det er enten våde servietter eller... kokosnød. Okay, skål. Ja. Det var vådserviet. Det smager godt. Det smager lidt syntetisk. Og du spiste den? Ja. Så er min tur. Hvad giver du den? Skal den have point? Ja. Jeg giver den 10. Den smager skide godt. Jeg giver den 2. 2. Ja. Den har vi haft. Så er det Tutti Frutti. Det er den her. Det. Tutti Frutti, det er Tutti Frutti eller Bussermand. Au! Godt. Nej, du skal se. Den er forkert. Er det? Nej. Nej. Godt. Så Bussermand. Ja. Nej, for satan. Jeg kan ikke lide nogen af delene, så det er altså fint. Men jeg fik de gode. Jeg fik ikke. Det var 0. Ja. Jeg siger 3 stjerner. Jeg giver den 0. Jeg går så lige ud og hente noget med vand. Ja. Jeg kan få sådan et lille glas. Ja. Det smagte ikke særlig godt. Altså, det var den gode. Jeg kan ikke lige huske, hvad den gode var. Hvad var det nu, den gode var? Tutti Frutti. Jeg fik Tutti Frutti, og det smagte altså ikke særlig godt. Nå, Okay, sådan. den har vi haft. Okay, Tutti Frutti, den har vi også haft. Nej, det er den her nu. Den her. Jamen, det er da den der, er det ikke? Nej, prøv at se. Okay. Nu, hvad er det så? Den her. Og det er en... Tutti Frutti eller Sure sokker? Skål. Nej, det Sure sokker. Au. Så er det sure sokker. Au, var... Det er klamt. Det smager ikke særlig godt. Nej, det var Tutti Frutti. For mig. Ja. Det var den samme, var det ikke det? Jo. Den kan vi ikke på. Så det er den der.
det er enten råden æg eller et eller andet andet. Ej, den glemmer. Ej. Ej. Røden æg eller Far, du tager popcorn. posen. Du tager posen. Så er du klar? Du tager posen. Nej. Skål. Kom. Det var popcorn. Råden æg. Det lugter noget i den lorte ulækker skål. Nu har vi kun 3 tilbage. Så ja. Ja. Den er god. Ej. Og dig? Hvad skal den her point? Jeg giver den her 0 stjerner. Jeg giver den 5. Jeg giver den 0, fordi sådan... Ja. Den har vi haft. Nej, det er den her. Ej. Nå, det er jo. Okay, nu Og hvad er det? Den her, det er enten lime eller bussemænd. Nej, græs. Lime eller græs. Skål. Nu er lime. Lime. Ej, det smager faktisk godt. Ja. Og det skaler faktisk til 10. Det er 10. 10. Det smager godt. Så er det mig. Skal vi have? Den har vi. Den har vi. Den røg lige på den brune. Det er hundemad. Enten hundemad. Ja, dog. Chokoladepudding eller hundemad. Jeg kan ikke lide nogen af tingene. Jeg kan i hvert fald ikke lide hundemad. Skål. Hundemad. Chokoladepudding. Hvorfor får jeg altid hundemad? Sorry. Den røg lige ned i telefonen. Sorry. Den væltede lige. Okay. Vi kommer lige tilbage nu. Sådan. Sådan der. Det behøves vi ikke. Det var chokoladepudding. Den var god. Jeg giver 1 stjerne. Den skal have 5. Så er det den sidste jo. Den her. Det er Den sidste. tandpasta eller blåbær. Skål. Tandpasta. Nej, blåbær. Blåbær. Det smager faktisk godt. Ja. Skål. Det var godt. Var det så slemt? Nej. Nej, jeg synes ikke, det var slemt. Jeg giver den her 10. Ja. Ja. Skal vi sige farvel? Nej. Hvad skal taberen? Taberen? Hvem er taber? Det er ham, der har spyttet flest ud. Det er dig. Så skal taberen stå på hovedet. Nej. Jo. Det kan jeg godt, men jeg gider ikke. Jo. Nej. Nå, Nej. vi smutter herfra. Jo, hej. Nu skal jeg spise den her. Sig farvel. Bye bye.